Vi skal da have en blackjack, det. Og når vi har kørt i kareten, så skal der slappes af. Jeg spiser en rue, han drikker, og så smider han sit flag. Jubilæ, jubilæ, så smider han sit flag. Jubilæ, jubilæ, så smider han sit flag. Hold kæft, det er lækkert, ikke? Jeg kan ikke forklare det, ikke? Det er bare død lækkert, ikke?